Ladies and gentlemen, we are going to war. De angreb mig. Prøv at se det her. Så ligger der sådan en spasser her. Hvad er dit problem? Vi løfter ham op til offringspladsen. I will sacrifice you to the gods. Eller i hvert fald lige kaster ned. Derover, lige derover, der er der en kannibal-lejr. Og de vil blive ved med at komme. I har allerede skrevet det til mig. I likede den sidste video rigtig meget, hvor jeg var i kamp. De kom og overfaldt min base på min hjemmebane. Ah! Ah! What the fucking shit? Hvor kom jeg fra? Ah! Hvad? Hvad sker der? Jeg lige vil lave min intro. What the fuck? Ah! Hvad sker der? Parkour! Hvad sker der? Hvor fanden kom han fra? I mean you no harm. I do not want to fight you. I know I am not even sur på dig. I do not want to fight. I tell you, we go, venner. We always go, venner. I will nothing do to harm you. You will suck on this grenade, you fucking fuck. You will suck on this grenade, you will. You fuck you, you. You. Okay. Okay, ja, okay. Rolig. Guys, rolig. Okay. Hvad er der sket med mit hus? Hvad fanden er der sket med mit hus, mand? No! God damn it! Fuck! Nej, det kan jeg ikke, det her. Det kan jeg ikke. Reload, hvordan gør det? Gameplay control. Jeg vil ikke reload det gamle spil. Fuck! Nej, jeg havde lagt mit hus! No! Hvad fanden gør jeg? Vi skal smide et eller andet... Jeg har smadret... Nej, nej, nej! Åh, de dumme møgsvin, mand! Det er også dig! Hvad? Hvad er det, du ikke fatter? Hvad med du? Nu fatter du snart noget! Nu fatter du noget! Helvede. Kraftedme irriterende, mand. Så her render jeg rundt. Og bygger hus op, og bygger hus ned. Og så kraftedme, så kommer der sådan en der, jeg bliver tvunget til at bruge granater. Det kan jeg ikke gå for. Det er... Kraftedme, mand. Hvor er Mongo? Han burde sgu da hjælpe mig. Er han blevet slået ihjel, eller hvad? Hvor fanden er han ude at pisse, eller et eller andet? Hvor fanden er Mongo, når jeg skal bruge ham? Selvfølgelig er han ikke til at beskytte mig. Jeg kan selvfølgelig ikke bruge ham til en skid, mand. Okay, men vi ved i hvert fald, at granaterne de virker. Hvis der skulle være noget der. Granaterne de virker 100%. Noget, der ikke virker sådan super duper, det er mit hus. Det er set bedre i hvert fald. Men sådan er det. Jeg har en udendørs lamp her, i form af en indfødt. Jeg ved ikke lige... det er lidt weird det her. Hvad med, at du lige... Vil du lige sidde? Sådan. Kan man... Hvis jeg ligger dem ovenpå hende, kan jeg så parre dem? Og så kan jeg måske få en shiny eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Okay, lige ser. Nå, men guys. Det der sker, det er, at de indfødte vil blive ved med at komme og angribe mig. Tro mig. Vær efter mig. Medmindre jeg tager sagen i egen hånd. Så er det, jeg tænkte mig. Jeg tænkte mig, bruh, de skal ikke blive ved med at komme ind til mig og ødelægge mit strandhus. Mit beach house. Nej. Det der kommer til at ske nu, det er, at jeg opsøger dem. Så velkommen til videoen, mine damer og herrer. Husk at like den. Og så kører vi bare derudad. Sons of the forest. Okay, solen den går bag skyerne nu. Okay, sketchy. Men jeg har altså ikke tænkt mig at stoppe bare på grund af det. I am not afraid, never scared, det er hvad de kalder mig. Har jeg flere guns eller pistolskud til den her? Det har jeg. Lækkerier. Jeg tænker nu, når vi er herovre, så burde jeg faktisk lige equip den her. For det er jo ferskvand. Er det ikke det? Jo, det er ferskvand. Jeg kan jo ikke fylde den op derover, hvor mit hus er, fordi det er jo havvand. Men her til gengæld, det kan jeg bare. Det er lækkert. Så lad os lige tage lidt at drikke her. Jo. Derover, hvor mit hus er, det er jo strandvand, saltvand, så det duer ikke. Okay. Hvad så nu? Derinde bag den der trælinje, der ved jeg, at de har en base. Jeg ved, at de har en base. Altså, jeg har lidt forskellige, vi kan lege med. Jeg har sådan noget C4 her. Jeg ved bare ikke, hvordan fanden jeg... Altså, så kan jeg lave et eller andet. Jeg kan lave en timebomb, eller hvad? Jeg mangler bare et eller andet for at lave en timebomb, så det kan jeg ikke rigtig lave. Jo, jeg har faktisk en timebomb her. Også sygt nok. Hvad vil vi bare springe deres ansigt af med den? Det kunne man gøre. Jeg kunne også... jeg kunne bruge pilene til at flække dem. Jeg kunne vise dem korset. Og så ville Jesus Christ måske save me. Jeg ved det ikke.
Og jeg tænker faktisk, at den bare bedste måde at gøre det på, det er at springe sig igennem det her pis. De skal ikke tro, de kan noget. De skal bare ikke tro, de kan noget. Kan jeg egentlig lave... Kan jeg lave en molotov? Tree shelter. Shelter. Hvad med, at du switcher mod? Jeg synes, jeg har set en molotov fra et eller andet sted. Kan det passe? En eller anden form for molotov. Prøv lige, hvis vi... Hvad hvis vi har noget klæde? Jeg er så sikker på, at man kan lave en molotov på en eller anden måde. Det der, det skal vi ikke bruge. Vi skal have noget klæde. Nemlig. Bum. Molotov. Er det vodka bare, eller hvad? Ej, det skal jeg kraftedeme med bede om, man. They will burn. Jeg skal have en til. Det skal jeg med. Jeg skal bede om det. Okay? Jeg har 2 molotovs nu. Kan jeg... De er på 5'eren nu, og granater, de er på... 6'eren. Fedt. Så hvis jeg gør sådan her, bum, molotov, bum, nade. Ej, okay, det går amok det her. Jeg er simpelthen dressed to mother effing impress. Hvad ved de? Jeg sværger den her lejer heroppe. De kommer til at mærke smerten. Jeg så også jeres kommentar på, hvordan vi får sprunget den der klamme ting væk i grotten. Der var sådan et blævermonster ind i den der cave. Og der skulle jeg ligge noget C4 for at komme ind ved siden af den, så, eller forbi den. Og også undersøge historien og sådan noget. Og lige jeres kæft nu. Vær lige stille. Guys, det er heroppe. Vi skal passe på, at der ikke går en scout her lige pludselig. Og sladrer. Vi tager en pin. Eller en sten. Er de ikke godt nok her? Jo. Prøv at se der. De er der. Kan I se teltene? Kan I se dem? Drop down. Sneaky. Vi skal passe på, at der ikke er en af dem, der har forladt lejren og ud og pisse eller et eller andet. Vær lige stille nu. Guys, vær lige stille. Det er det faktisk the real deal. Det er en kannibal lejer. Hvis de fanger mig, så spiser de mig. Tag det lige seriøst nu. Shit. Jeg prøver at få high grounden på dem. Men deres lejer er ikke her. Så jeg ved ikke lige... Nå, men jeg prøver stadig at få high grounden. Der er teltet. Kan I se det? Drop low! Slot drop. Drop it like it's hot. Kan I se dem? Jeg kan se teltet, jeg kan. Jeg gemmer mig herude i buskasset. Kan I se nogle af dem? Kan I se nogle... Wow, shit, der går en ud i skoven der. Herude. Kan I se ham? Der gik en herude. Gør du ikke det? Jo, der. Han er på vej tilbage. Kom der. Alright. Hvor er der nogle bogies? Jeg vil gerne have dem samlet. Der, de sidder over ved bålet. Hvor langt kan jeg kaste den her bad boy? Hvad fanden er det, de siger? Hvad fanden er det, de siger? De prøver at skræmme mig. Problemet er bare, jeg ikke er bange, bitches! What's up, muchachos? What's up, muchachos? You like explosive in your butthole? Hvorfor er han så kæmpe, ham der, man? Hvorfor er han så kæmpe? What is your problem? I am a war machine. What is your problem? You want some of this? Say hello to my little friend. Huh? De er vel ikke en skid, mand. Ikke. Gør det. Hallo? Oh shit! Okay, han flygtede. De er bange. Hvem er ham her kæmpen her, mand? Her var der enorm. Hvad er det for en speedboat-ting, de har her? Altså helt seriøst, hvorfor ligger der sådan en speedboat-motor her? Hvad er det for noget? Ej, I er så ulækker. I har bare været ved at æde alle mulige mennesker her og sådan noget. Det er fandme klamt, der. I er fandme ulækker, ja.
Har I ikke et eller andet lækkert? Okay, de har faktisk lidt her. Okay, lækkert. Som jeg ikke kan have. Okay, helt sikkert. Vi skal lige være opmærksom på, at de ikke kommer tilbage. Nogle sådan små svin, mand. Altså, de har sgu da ikke noget interessant der. De har ikke noget, jeg kan stjæle. What the fuck? Okay, de er bange. De er bange for mig, ser det ud til. Det ser faktisk ud, som om jeg har etableret dominans. Men de har ikke en skid, jeg kan stjæle. Ah! For fanden i helvede, Mongo! Altså, jeg har sat pris på, at du lige ringer i forkøbet, inden du bare vader ind. En fed idiot, mand. Åh, oh, Mongo! Jeg redder dig! Der er ild! Mongo? Der gik ikke ild i den. Mongo, er du okay? Jeg prøvede virkelig at redde dig, det mener jeg. Ej, Mongo, prøv lige, du skal lige vide. Jeg prøvede fandme at redde dig, men jeg ved ikke lige, der skete et eller andet. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har så lidt HP heller. Jeg tager lige noget at spise, Mongo. Bare op igen. Op igen, Mongo. Bare op igen. Ærligt, jeg ved ikke lige... Jeg tror, jeg skulle sætte ild til den første, Mongo. Men er du ikke okay, eller hvordan? Hvad fanden var det? Hvad var det? Er du okay, eller hvordan? Fedt. Op med dig igen. Det var godt, Mongo. Men det, jeg tænkte på, det var... At der er faktisk ikke en skid, vi kan stjæle herfra. De er jo broke, de her indfødte kannibaler her. Åh, jeg want some of this, huh? This time, I know how to light it. Hvordan tænder jeg det her lort? El? Hvordan gør jeg det her? You want some of this? Ja! Hvad fanden er LeBron James hoppede bare ind i hovedet af mig med en køl? What the fuck gjorde han det? Og Mongo, han kigger bare og gør ikke en skid, mand! Hold kæft, Mongo, han er bare et fat, svagt møgsvin. Hvad med, at han hjælper mig? Bare en lille smule. Help. Vi har en kniv, vi har en kniv, vi har en kniv, vi har en kniv. Det er som om Mongo ikke fatter noget. Hvorfor er det, Mongo aldrig hjælper mig? Okay, vi skal have fat i vores stof. Mongo! Mongo, du laver en undvielsesmanøvre. Mongo, du tiltrækker deres opmærksomhed, og så går jeg herhen imens. Jeg har mine ting nu. Mongo, ikke lad dem røre mig. Mongo, hvor var du? Ja, her står jeg med hjernerystelse og alt muligt pis og lort, mand. Hvor var du henne? Du var der ikke en skid for mig, Mongo. Du var der ikke en fucking skid, Mongo. Nu laver jeg en molotov mere. Og den her gang... Hvad fanden er de henne? Den her gang, Mongo, så skal vi sætte ild til det pis. Det er som om, du ikke hjælper. Hvor var ham der, satan? De har sådan en Lone Ranger, der render rundt ud i skoven og tror, han er kraftet med Chuck Norris. Hvor er han henne? Mongo, der er en tilbage, der tror, han kan noget. Fordi han ikke har smagt på de her molotov endnu. Come here! Come out wherever you are! I have some fyrværkeri til dig! Oh, don't worry, it doesn't hurt much unless you step in it! Oh! What the fuck? Burn, bitch! That's right, burn! Der er ild i ham. Mongo, så du det? Mongo? Mongo? Hvor fanden er Mongo? Bro, jeg smadrer også deres... Ligesom de smadrer mit, så smadrer jeg også deres pis. Kom bare. Smadrer bare deres pis. Kom bare. Kom, smadrer deres lort, mand. Hvad fanden smadrer også deres lortehus? Huh? Hvem er nu den seje, hva? Lortet telt her, hvad fanden, hvad kan det? Hvad er det, lortet telt, hva? Har I købt det i IKEA, eller hvad? Nogle spasser telt. Det kan jo ikke en skid, mand. Hvad med det her telt? Fuck det telt, mand. Fuck jeres telt, mand. Ha? Fuck jeres telt, hvad med det her? Fuck jeres træ, mand. Jeres lortet træ, hvad kan det? Jeg har nogle spasser træer herude. Hvad kan det? Fuck jeres træ, mand. Jeg vil skide på jeres træer. Kom her, kom her. Ja, kom her, kom her. Fuck jeres træer, mand. Spasser træer, hvad kan det? Kom her. Ja, kom her. Prøv at se her. Åh, fuck jeres træer, mand. Åh, oh, vælter det ned i jeres telt nu. Åh, oh, gør det. Åh, oh, det. Okay, det gjorde det ikke helt, men det var fandme tæt på. Lortet telt. Spasset telt. Hvad vil I? Hvad så nu? Huh? Bitches. That's what I thought. Fuck jeres telt, mand. Huh? Huh?
That's what I thought, man. De vil ikke en skid. De vil ikke en skid, man. De vil ikke have den med Johnny. De vil ikke beef med Johnny, og jeg forstår dem. De vil ikke have a piece of this. And I get it. I get it. Altså, hvem vil have a piece of this, når først jeg begynder at vise tænder? Okay, guys. Jeg tror roligt, vi kan sige, at kannibalerne, de kommer ikke til at irritere os i lang tid. Så det var altså intromissionen her. Vi skulle lige af med de der spasser der. Det synes jeg, vi har gjort godt. Så nu kan vi fokusere på vores retirement. At vi kan gå på pension og bo i et strandhus til vores dages ende. Jeg tror faktisk, historien den ender lykkeligt. Fordi vi kommer ikke til at høre mere fra dem der. Det gør vi simpelthen ikke. Jeg tror ikke, de vil have mere med mig at gøre nu. Jeg tror, de er rimelig meget klar over, at okay, måske vi lige skal lade være med at mess with Johnny to the Jesus. Jeg til gengæld, vi skal have noget mad, og vi skal også have noget HP. Hvordan fanden, jeg har ikke flere painkillers. Er der en båd her? Ej, hvor syg. Er der noget på den? Der er ræb. Okay. Syg nok. Men jeg har faktisk brug for noget HP, men jeg har ikke flere painkillers, så jeg ved faktisk ikke lige, hvad fanden vi gør. I do not know. Men det var fandme, kæft, det føles godt at bare gå over og etablere dominans i ansigtet af dem. Bare flække dem. Det var fandme fedt. Vi skal altså have lavet sådan et eller andet form for, vi skal lave nogle spyd, nogle fælder, noget et eller andet, der gør, at når de kommer over til mit hus igen, altså, så kan de ikke bare tro, de kan noget. Altså, vi skal have noget forsvar. Og Mongo tæller ikke. Jeg ved simpelthen, jeg ved ikke, hvad hans problem er. Altså, det er som om, han er der ikke. Jo, han er der, men han laver ikke en skid, mand. Faktisk synes jeg, at jeg kigger hele vejen derover, så de skal gå hele vejen den vej der. Og så har jeg god tid til at se dem komme. Okay, mit tømmer er der stadigvæk i det mindste. Det har jeg sgu brug for. Godt nok irriterende, mand. Kæft irriterende. Solen, den går snart ned her. Det skal vi selvfølgelig lige holde lidt øje med. Hvad sker der? Hvad fanden sker der? Hvad med, at du bare lige... Du skal gå den, gå den. Hvad er det? Hvad fanden er det, der sker? Hvorfor går du derhen? Ja, gå nu. Hvad er det, der sker, mand? Skal jeg til at gå den her vej op for at fortælle den, at den skal... Hvad fanden? Det er spil her. Jeg er ikke sikker på, at jeg har tålmodighed til det. Den der vej, tak. Nej, du skal ikke nedad. Du skal derover. Hvorfor vil du ikke derover? Hvorfor er det så svært lige pludselig? Må jeg gøre det her? Hvorfor må jeg ikke lægge den over? Hvad er problemet? Er det fordi det er skævt? Er det blevet beskadiget? Hvad er problemet? Hvad fanden sker der? Du skal ikke lægge skævt. Du skal gå over. Hvad? Ned med det pest, mand. Hvorfor kan jeg ikke bygge den over længere? Hvad er der sket? Hvad? Det er simpelthen fordi, der mangler en i midten. Jeg er så fatsvag, at nogle gange ville jeg ønske, at det her det var live, sådan at folk ligesom kunne fortælle mig i chatten, Johnny, prøv at gro nogle hjerneceller, du er simpelthen for fatsvag. Men sådan er det jo. Sådan er der jo så meget. Ja, så allerførst forsøg, så kan jeg det sagtens lægge den over nu, fordi det nu giver lidt mere mening. Sådan der. Brad, det er også lige meget. Jeg tror faktisk, at det her det bliver et bedre hus, end det vi havde før, fordi nu går vi fuld ud på bare et plan. To plan var overkill alligevel, det skulle vi ikke bruge til noget. Nu giver det mening. Hvad hvis de kommer i nat, de der spasser derovre? Ej, det gør... Jeg smadrer jo deres baser og sådan noget. Skal de ikke bruge mega lang tid på at regroup og sådan noget? Det er simpelthen nøjerne, hvis de bare kommer igen med det samme. Så bliver vi nødt til at brænde hele deres baser ned til grunden. Hvis det er sådan noget pis, de er ude på. Men nu må vi lige se. Nu må vi lige se, hvad det ender med. Jeg tænker stadigvæk, at vi skal have trappen her. Ej, det er overhovedet ikke sådan faktisk. Vi skal have den der. Og så skal vi have flækket dem her, sådan at vi kan få de der trappetrin, ikke? Eller hvordan er det? Ja, sådan her. Okay, men det skal nok blive godt. Jeg tror, det bliver bedre end før. Det bedste, der kunne ske, det var faktisk, at jeg droppede en granat på min egen bolig. Det tænker jeg... Altså, sådan er det nogle gange. Verden, den har det med at overraske en. De ting, man troede, der var skidt, de ender med at faktisk være en lille velsignelse i forklædning. Fordi jeg kan se, at mit hus, det bliver langt bedre nu, end det var sidste gang. Det bliver faktisk pissefedt der. Det gør det faktisk. Det bliver faktisk rigtig fedt. Så hvis vi lige lægger en der. Ja, og så kan vi lægge en... Må vi ikke lægge en sidste her, eller hvad? Må vi måske. Jo. Nej.
Hvad? Wow. Super spændende. Jeg skal vel egentlig også have lagt det herop, skal jeg ikke det, hvis jeg vil have sådan et gulv at gå på? Jeg tænker, det er det her, vi gør. Et etages hus. Og så skal vi have lavet, nogle spyd, er det ikke rigtigt? Der. Sådan det her, hvordan skulls. Det er fedt det der, mand. Så hvis vi sætter en pind i jorden, og så Mongo, nu jeg sværger. Du er så ligegyldig. Du er så pissirriterende, mand. Hvor var du? For 20 minutter siden, da jeg drog i krig. Hvor var du? That's right, du var ude og hygge dig med Virginia. Sad med din kigger og kiggede på hende i en trebenet krop i baddragt. Fuck, sådan en lortesvin, mand. Så ulækker. Hvor var du, Mongo? Du var kraftig med nowhere to be found. Det var, hvor du var. Okay, så vi skal have fat i nogle kviste. Det har vi her. Så tænker jeg, at vi sætter dem... Vi skal sætte dem ned i jorden på en eller anden måde. Sådan her. Ja. Og så skal vi have snittet dem sådan her. Hvordan fanden gør vi det? Nå. Jamen, ja. Så har vi et spyd. Åbenbart. Jeg ved ikke lige helt sikker på, hvordan der var ledes, crafted spear. Altså, ifølge bogen kan man jo bare sætte det ned i jorden, ikke? Ned i jorden. Brug øksen til at lave det skarpt. Bum. Så kører vi. Hvad er problemet? What is happening? What is going on? Oh. Så vi tager det her. Bum. Prøv lige en gang til. Ja. Skal jeg så ikke tage øksen og så snitte det, eller hvad? Nå! Åh! Oh! Nu er det spidst. Hvor blev det af? Proppede jeg lige op i røven? Hvor fanden blev det af, mand? Hvor fanden blev det nu af? Hvor fanden blev det af? Hvor fanden blev det af, mand? Jeg spidsede det, og så teleportede det. Mongo, du hjælper absolut ikke det mindste her. Så jeg gør sådan her. Hvad? Okay. Nice. Hvad så? For helvede! Jeg skulle bare tænke... Jeg joggede ikke engang ind. Jeg... Altså, hvad fanden mener du? Jeg gik stille og roligt ind i det. Der var jo ikke noget. Der var ikke en skid der, mand. Hvad er det, det her spil, det er ude efter mig? Jeg ved ikke, hvorfor spillet det er så surt på mig, men det fungerer ikke. Okay, not gonna lie. Det føles lidt weird, at vi har optaget i 23 minutter, og vi er ikke kommet nogen vejen. Fordi at nu er vi jo tilbage, hvor videoen startede. Jeg drager i krig, yada yada yada. Fordi jeg blev nødt til at load fra sidste save. Så nu har jeg ikke været over at smadre lejren. Lejren er der stadigvæk. Jeg er totalt demotiveret. Men prøv lige at vente, hvis vi er tilbage fra start af, er den der kannibal så stadigvæk oppe på toppen af mit hus? Okay, det er han ikke. Got it. Jeg ved ikke, hvorfor ham der kannibalen var der sidste gang, men sidste gang vi loadede herfra, så lige så stod der jo en indfødt op på vores hus. Af eller anden årsag. Jeg ved ikke lige... Er det mig, der ligger der i mit leaf armor, eller hvad? Det er det nok. I guess. Nå, men lad os gå herhen, og det gør jeg altid lige, når jeg spawner her. Jeg går hen. Så slukker jeg det her musik, fordi det er rædselsfuldt. Og så tager jeg bare lige de her ting, som lige ligger her ved spawn, fordi det kan vi lige så godt. Det kan jo lige så godt, dog. Lige få alle tingene med. Jeg mener også, at der var nogle... der var nemlig armor til pistolen. Det er sådan rimelig vigtigt. Der er noget C4 og noget lækkert. Og så er vi ellers bare klar til at give den gas. Så hvad gør vi den her gang? Vi gider ikke drage krig igen. Altså, de ruller mig kraftigt med de der monster. De er pisse irriterende, de der kannibaler. Jeg er lidt... Jeg kan ikke helt forstå, hvor han blærer ham der kannibalen, der lige blev så stor sidste gang. Han har ikke tænkt sig at spawne ind den her gang i hvert fald. Men ved du hvad jeg tænker? Vi har en... Har vi ikke en timebomb? Vi har rigtig meget en timebomb.
Jeg tænker, at vi tager den der timebomb, og så går vi stedet hen i den der mother effing cave, hvor at jeg kunne bruge det der C4 til at springe mig forbi det der blævermonster. Det tænker jeg kan noget. Så kan vi få en del af storyen med, og vi kan lige få en pause for de her satans super duper nederen kannibaler. Og whatever. Fordelen den her gang, det er, at vi ikke har sprunget vores strandhus i stykker med granater, og dermed ikke behøver at starte forfra. Jeg vil sige, måden jeg døde på, semi-pinlig. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at det ikke blev gengivet eller genfortalt på nogen måde. Jeg synes, vi skal lade som om, at vi alle sammen har glemt, hvordan det fandt sted, at jeg gik ind i mit eget spyd. Det tænker jeg er den mest retfærdige måde at gøre det på. You are thirsty. You know what? Vi har en ferskvandsflod lige her, boy. So don't you even worry about it. Yeah, boy. Alright. Alrighty, we are moving. We are on the move. Vi er på vej hen til grotten. Jeg går hele tiden lige og scouter lidt, om der skulle være noget derude, der ikke burde være derude. Bagor! Lækkert. Jeg hader de der fodspor, man altid kan høre. Men det plejer altid bare at være sådan har eller sådan noget, eller ligegyldigt. Okay. Åh, nej. Jeg får allerede myrkryb. Den var så ulækker, den grot der. Jeg sværger. Så ulækker en grot. Det var seriøst det mest spooky sted. Der var bare sådan nogle... Ja, jamen det... Okay. Er det her? Nej, vel? Eller er det? Jo. Det er her. Uh-oh, guys. Uh-oh, guys. Lad os prøve at kigge på det. Vi har heldigvis fået nogle meds her. Så lad os gå ind og håbe på det bedste. Let's go, ladies and gentlemen. Hvad end I gør, lad være med at gå i panik. Der er mange bad boys hernede, og de vil alle sammen tage livet af mig. Men det handler om, at vi ikke går i panik. Er der ikke en der, eller hvad? Den er ned. GG. Hvad end det der var, den findes ikke længere. GG. Er der flere? Jeg synes, der var sygt mange sidst, jeg var her. Der er flagermus i hvert fald. Okay. Skal vi satse på det over det, eller hvad? Jeg gider bare ikke, hvis de kommer op af vandet lige pludselig. Altså, det kan jeg ikke håndtere. Så dør jeg jo. Okay, Vi satser på det, var det. Let's go. Så lad os komme herhen. Holy shit! Hvad var det nu? Hvad var det nu? For helvede! Okay. Så vi går ind ad den her gang her, og så herind for... Holy shit, det er flagermus, mand! Okay, se, for ind ad den her gang, der var der sådan en blævermonster. Korrekt? Ja. Og så ham der, han kigger rimelig meget ind i væggen. Jeg ved ikke, hvad han laver. Og der ligger sgu da time bombs ved ham. Sygt nok. Så det vi gør, det er, at vi equipper den. Vi kaster den. Hvad gør vi så? Går vi så bare tilbage, eller hvad? Den sprang uden lyd på. Den sprang med forsinket lyd på. Okay, ja. Blævermonsteret er gået i stykker. Vi hakker lige for at være sikre. Så flyt sgu da det kød nu, mand! Flyt det kød, mand! Jamen så flyt da det kød! Okay. Vi kan gå dybere ind. Er det en god idé, det her? Jeg kan altså godt have min tvivl. Måske vi ikke behøver at gå herind. Vi kan også prøve at gå tilbage og se, om der spawner nogle flere bad guys derude i hovedrummet. Jeg føler... Ja, altså jeg føler bare, at det her det behøver ikke være den bedste idé i hele verden. Jeg føler mig lidt ligesom de der caver, man har set på de der Instagram-videoer, hvor de sådan sniger sig igennem sådan en lille grot. De bare sådan klipper sig frem i med et GoPro. Ej, der er en. Det er et ansigt, det der, er det ikke det? Der er en der. Jeg ved ikke, hvad det er, men der er en der. Hvad end det er.
Det må være en fjendtlig, ikke? Det må være en fjendtlig, ikke? I'm gonna blow this motherfucker to hell. Suck on this! Suck on this, boy! Ned med ham. Ned med ham. Det er det, jeg kan. Der er en til der, der er en til der! Blow him to pieces! Suck on this, boy! Suck on it, boy! Ah! Der! Spring! Var der ikke en granat mere? Han går ned på knæ. Han vil give mig et blowjob. Hvad vil han? Hvorfor er han så ulækker? Så dø sgu da! Jeg er ikke flere skud! Åh, det er faktisk legit noget rigtig lort, jeg er ikke flere skud. Hvad fanden gør jeg så? Hand grenades. Hvad er det her for nogle skabninger? Hvorfor er de så ulækkere? Hvad fanden er det der, mand? Okay. Der er noget ræb her. Det var i hvert fald ikke gåturen værd. Der er en e-mail. Mine arbejdere, de har... Hvad fanden... Ah! Så flyt sgu da det papir nu! Hvorfor har jeg et ræb fremme? Jamen så gør sgu da noget! Der er altså et eller andet mere her end... Vi er ikke alene, det er jeg ret sikker på. Der er en der. Det ligner et eller andet spaghetti monster. Han er ned. Hvad, de har sådan noget spaghetti ud af maven? Hvad fanden er det? Jeg bruger alle mine nades her. Jeg vil skide på det. Jeg skal bare forbi dem. Jeg bruger alle mine nades her. Ej, de har taget sådan nogle medarbejdere til fange og hængt dem på hovedet. Ej, hvad er det her for noget freaky noget? Der er sådan... De har tegnet sådan et diagram her. Stay out. Og så har de dolket dem. Der kommer et eller andet her. Jeg har snart ikke flere granater tilbage. Ej, det er super freaky det her, mand. De har bare slagtet de her medarbejdere. De her arbejdsfolk, der har været her. Virkelig freaky. De her skabninger, som er herinde i... Ja, kom den lige ned fra loftet? Hvad fanden er det der? Ramte jeg ham? Jeg ramte ham. Okay, sejt. Jeg har snart ikke flere granater tilbage. Jeg ved ikke, hvad det der er. Jeg har snart ikke mere skyts tilbage, men jeg tror også, vi er ved at være ved slutningen. Jeg tror, vi er ved at være der, guys. Ej, okay, der er mange dernede. Tror jeg. Der er meget lort hernede. Der ligger i hvert fald en der og bare sutter den af på et eller andet. Ram ham, please. Jeg har ikke flere granater! Ej, det var sådan nogle fostre! Ad, hvad er det her? Hvad fanden er det her for noget? Ulækkert noget, mand! Ej, hvor er det ulækkert! Ej, du er fucking ulækker! Nu stopper du! Nej, jeg kom til at ramme i det! Stop nu! Okay, måske vi lige skal holde en mental pause. Okay, jeg har lige været nede på toilettet og lige røget en smøg. Jeg ryger engang. Jeg ved det ikke. Jeg har gjort et eller andet for at starte af. Jeg har været på spa og på Holfeldmann spa. Fordi jeg kunne mærke, at jeg har lige brug for lige at tænke på noget andet end babyfostre. Hvad fanden er det her? Jeg har ikke flere granater. Jeg har en øks. Og det er det. Jeg ved ikke, hvad der møder mig herinde. Men jeg går... Oh shit, hvad var det? Altså, jeg har vitterligt ikke mere at gøre godt med. Har jeg det? Så skulle man... Så skulle man lave nogle molotovs her. Jeg tænker, at det er det eneste, jeg har at gøre godt med. Åh! Hvad er det? Det er det eneste, jeg har at gøre godt med. Det er molotovs.
Hvis vi sætter dem på... hvor fanden er de? Hvor er de? Hvor er de? Hvor er de? Hvor er de? Kom nu, kom, kom. Hvor er de? Hvis der er noget, der sniger sig op på mig nu, så er jeg fucked. Please. Hvor er de? Hvor er min molotov? Nej, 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 nej. Men jeg kan her, her, her. Okay, så 5, 5, 5, 5. Her er molotov. Men jeg må ikke tænde dem for hurtigt, fordi så brænder de i fingrene. Okay. Hvad er der herinde? Hvad er det her for et sted? Hvad er det her for et sted? Hvad er det her for et sted? Jeg er så bare ikke mentalt forberedt på det her. Ej, ej, nej, nej. Caven, den bliver smallere nu. Nu er det jo rent faktisk noget cave og noget, hvor jeg ender med, at jeg skal kravle frem for at komme videre. Ej, nej, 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 nej. Nu bliver det simpelthen for ulækkert, det her. Åh, loot, loot. Det kan jeg så ikke tage. Super. Hvad skal jeg så bruge det her sted til? Åh! Oh, flammus, rulle nu. Det var bare en flammus. Det var et skuespillerskrig. Det var ikke et rigtigt skrig. Det var skuespillerskrig. Holy shit. Ladies and gentlemen. Jeg tror ikke, det er gået op for ham der, der er ild i ham. Er der... Der er ild i dig! Dø nu, der er ild i dig! Der er ild i dig! Dø, please! Please, dø, der er ild i dig! Ah! Hvad for det er? Oh my god, jeg havde glemt at tænde den! Jeg havde glemt at tænde den! Dø nu, please! Please, dø! Ah! Holy fuck, hvad er du? Hvad er det? Hvad er det? Dø nu, please! Hvad er du, dør, please? Oh my god! Dø nu! Holy fuck! Jeg er skadet! Jeg er skadet! Jeg er fucked! Løb, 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 løb! Johnny, du kan overleve! Min survival instincts kigger ind! Ah! Holy fuck! Dø nu, please! Nej! Det er gruppevold sammen! Hvorfor skulle jeg også gå herind? Hvorfor skulle dumme Johnny også gå herind? Hvad fanden? Jeg er i en kokon! Hvad er det her for noget? De har sat mig... Jeg er endelig en eller anden syste! Hvor er det ulækkert? Hvor er det ulækkert? Hvor er mine ting henne? De her, de her! Mine ting, de her! Jeg overlever! Tror jeg. Jeg overlever. Nå, så er jeg her udenfor ved start, eller hvad? Åh! Oh! Huh! Jamen, hvad fuck? Har det hele været spildt, så? Så jeg starter med at optage 20 minutter, hvor jeg går i krig mod kannibalerne, og så ender jeg med at dø, og så kommer jeg tilbage til udgangspunktet. Nu har jeg så været i krig i 20 minutter mod dem her, og så ender jeg med at dø og komme tilbage til udgangspunktet. Hvad fuck er det her? Det kan jeg ikke, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke, det her. Eller min computer kan jeg ikke. Min computer kan ikke køre det. Min computer kan ikke køre det. Ah! Min computer kan ikke køre det. Den har ikke god nok specs til at køre det spil her. Så vi bliver nødt til at flygte. Min damer og herrer, min computer kan ikke trække det. Jeg har lige fået en melding om, at CPU'en den er ved at overophede. Du bliver nødt til bare at løbe. Holy fuck. Løb, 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 løb. Okay. Okay. Okay, vi er safe. Vi er safe. Vi er safe, alt er godt. Vi er safe. Alt er godt. Der er sgu ikke noget der. Vi er safe. Vi er safe, ladies and gentlemen. Vi er safe. Vi er safe. Fy for helvede, jeg skal lige have noget vand i hovedet, mand, efter den der. Hold nu kæft, den omgang, mand. Er du...
guacamaya-salat i ansigtet. Det var sindssygt, det der. Det var nok sindssygt, det der. Ja! Mongo. Mongo. Altså... Jamen, det er så fint, du kommer nu, Mongo. Det er slet ikke for sent eller noget. Det er slet ikke, fordi jeg har været død flere gange, imens du bare har... lagt dig solbad sammen med Virginia. Altså, han er simpelthen ikke til nogen hjælp, Mongo. Jeg er så træt af ham. Han har simpelthen... ikke én gang har han hjulpet mig. Overhovedet. Mongo, du skal tænke på, at jeg har brugt alle vores granater. Jeg har brugt C4, jeg har brugt Molotov. Jeg har gjort alt, hvad jeg overhovedet kan. Og hvad har jeg fået ud af det? Ikke skid, mand! Ikke skid, siger jeg, Mongo! Og hvor var du henne? Åh, det er et fedt sted, der. Åh! Åh, det er et sygt sted, det her. Wow! Shit, det er et fedt sted, det her, mand. Ej, okay, det er et sejt sted, det her. Wow, det er fedt. Ej, jeg gad godt have en base her. Kæft, det er fedt, mand. Sat med et sejt sted, det her, altså. Her burde vi have en base, seriøst. Kæft, det er fedt, mand. Her burde vi virkelig have en base. Eddermame et sejt sted, hvis du spørger mig. Kæft, det var et fedt sted. Man behøver jo ikke sådan at bare have base det samme sted altid. Man kan jo godt sådan flytte lidt rundt og være sådan, Wow, har jeg været her før? Er der nogle lækre ting her? Nej, ikke sådan noget særligt. Der er en boks her med et eller andet. Men ikke noget spændende. Jeg tror, jeg har været her før. Ja, det her er, hvor det der kamera er. Her har jeg været før. 100%. Jeg var jo lige ved at slå mig selv ihjel igen der. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Jeg burde lave en top 10 over måder, du kan dræbe dig selv på i Sons of the Forest, for jeg tror, jeg har fundet nærmest alt sammen efterhånden. Det var da absurd pinligt, faktisk. Hvordan jeg kan blive ved med at slå mig selv ihjel på alle mulige måder. Vi tager lige nogle meds, noget medication, vi har poppet dem pills, og så tror jeg nærmest, vi bliver nødt til at kalde det en dag. Altså, jeg synes godt nok, der er sket lige rigeligt til min smag. Lige rigeligt. Jeg er bare træt, at jeg ikke får skid ud af noget af det. Kannibalerne tabte jeg til. Grotten derinde tabte jeg til. Jeg har ikke fået skid ud af noget som helst. Ah, I made it back, finally. Finally. Feels good to be back home. Jeg tænker, at vi lige chiller lidt fra alt det der madness der, og så... Det er godt nok noget lort, jeg har brugt alle mine granater derinde. Jeg fik ikke en skid ud af det. Jeg brugte alt, jeg overhovedet havde. Altså, det er så dumt. Fordi at... Nu har jeg jo ikke engang granaterne til at gå i krig mod kannibal-lejren heller. Jeg burde faktisk bare load forfra igen, er det ikke rigtigt? Det burde jeg næsten bare gøre, for jeg har brugt alt mit udstyr til ingen verdens nytte. Hvilket jeg synes er lidt nederen. Men samtidig synes jeg også, at vi skal have gang i at få beefet den her base lidt op. Jeg synes jo faktisk, at den kan noget, den base. Den er meget sej, men vi skal sgu nok have lavet noget defense. Eller defense. Vi skal have sat nogle spyder noget op rundt omkring den. Fordi at vi ved bare, at det er et spørgsmål om tid, før vi bliver angrebet igen. Hvilket er super nederen. Men det kommer til at ske lige om lidt. Altså, de kommer. You just know it. Det er bare et spørgsmål om when. Der blæser der pænt meget. Uh-oh. Yep, så here we are. Vaskeægte restart of game. Vi har ham der, det er jo den, der hænger ned som sådan en slags juletræspønt igen. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Den der kannibal, som vi var lige ved at dø til sidste gang. Jeg ved ikke rigtig, hvor det er, han kommer fra, hvor det er, han spawner. Men under alle omstændigheder. Vi offrer lige ham der til guderne. Hvad er det, han hænger fast i? Hans ankel. Alright. Så nu har vi det mindste vores nades igen, sådan at vi kan... Altså, hvad er det, der sker for det her trampermusik? Could you please not? Could you please not? Alright.
Er jeg den eneste, der synes, det faktisk er lidt svært, det spil her? Jeg synes, det er lidt tricky. Jeg tror, ellers er det bare mig, der er lidt fatsway. Der ikke rigtig gør det ordentligt. Jeg har selvfølgelig også et stand-up show, der hedder fatsway. Det kan være, det giver mening. Jeg synes bare, det er røvsvært. Astrid, jeg klager, men nu nævnte jeg det jo. Jeg synes bare, det er fucking svært. Jeg kan ikke rigtig... altså sådan, det er svært at progress, synes jeg. Men det er måske også det, der gør det fedt, at man sådan virkelig føler, at noget det er fortjent, når det så egentlig lykkes. Fordi man har arbejdet hårdt for det, ikke? Det er måske også derfor, at spillet er sjovt. Fordi man sådan langsom progresser, og så føles det virkelig sådan fortjent, når man så får det gjort, ikke? Jeg synes virkelig, den her video, jeg har virkelig prøvet... jeg har prøvet både at rydde kanibal-lejren, jeg har prøvet at være inde i den der cave, og det er bare ikke lykkes. Noget af det. Jeg bliver sgu lidt frustreret, fordi jeg synes faktisk, det er et sjovt spil, og jeg håber, det er noget, folk bliver ved med at gide og se. Men jeg føler jo lidt, at den her video har været semi-pointless, fordi at... ja, der er sket meget, men alligevel er der ikke rigtig sket noget. Kan I følge mig? Og synes jeg, at alt talt er lidt irriterende. Men whatever. Nu tænker jeg, vi bare lidt chiller, og så fokuserer lidt på et bedre base build. Vi skal faktisk have fat i stedet for de her kæmpe logs, som er gode at bygge med, selvfølgelig. Så skal vi faktisk nærmere ind og kigge lidt på nogle kvister og noget, fordi at vi skal have lavet en masse spyd, tænker jeg, rundt om omkring. Som vi kan bruge, ja, til spyd, som sagt. Bum, bum, lum. Så får vi lige at hugge noget tømmer dernede. Bum. Nu har vi i hvert fald en del, vi kan bygge med her, som ligger hernede. Nice. Hvis jeg skal have kviste, er det bare sådan noget her, eller hvad? Ja, det er det. Sådan. I dem kan vi altså godt bruge nogle stykker. You are thirsty, okay. Tak for info. Fordi det er vel sticks, vi skal lave spydene af, ikke? Alrighty. Prøv at se, nu har vi masser af logs, der ligger her. Bare klar til at blive brugt. Så vi kan få lavet et imponerende hus. Jeg har også set, der er mange, der laver sådan et hegn. Hvor de snitter bjælkerne til i spidsen, sådan det er sådan nogle spydspidser. Det ser også ret sindssygt ud. Jeg ved ikke helt, hvordan fanden de gør det. Man kan vel også... kan man sætte dem sådan skrå på en eller anden måde? I don't know. I do not know. Det er nok kun pindene, man kan bruge til at lave som sådan nogle spyd. Men jeg har også set, at der er nogen, der sådan for eksempel gør... sådan her, og så snitter de toppen af dem. Kan det ikke passe? Altså snitter de toppen af dem, sådan at de bliver til sådan nogle skarpe spyd. Kan det passe? I don't know. Det er svært. Jeg er absolut ikke den bedste til at bygge det spil her. Altså, ikke engang tæt på. Not even close. Jeg kunne godt lige tænke mig at få lov til at sætte en over her. Der står det knækket. Der kommer sådan en rød ikon knækket. Hvad, er det fordi, der er noget træ, der er i stykker, eller hvad? Hvorfor må jeg ikke, oh, wow. Den der må jeg slet ikke... okay, Mongo! Lige ring næste gang, du er i nabolaget. Jeg må ikke føre en bjælk over der. Det synes jeg er lidt weird. Men jeg må godt lægge gulv, eller hvad? Det er simpelthen ikke til at finde hovedet og hal i det her. Hvad giver du dem, Mongo? Alright, så vi har de her to ramper. Den ene fører op til første salen, den anden fører op til anden salen. Og så tænker jeg egentlig, at nu vil jeg gerne prøve at se, om jeg kan lave nogle af de her. Ja. Og hvordan... vil du lige flytte dig op? For helvede. Jamen, prøv at se, nu kan vi pænt væk! Hvorfor er han så nederen, ham der Mongo? Altså, han står lige der, hvor jeg skal arbejde. For helvede. Okay. Hold dig væk nu, Mongo, det mener jeg. Fordi hvis jeg så tager... ryger den så ikke den der vej ned? Jeg tror, jeg styrer på det nu. Jo. Kæft, det er fedt, det der. Prøv lige se, det er fedt, det der, mand. Nu har jeg faktisk lidt styr på det her, så vi equipper den der. Så går vi her. Vi skal ikke gå ind i den, for det var sådan, jeg døde sidste gang. Det var ikke kønt, det vil jeg gerne indrømme. Det var ikke kønt. Så fælder vi den der vej. Ja. Det er sygt, det her. Det er faktisk rigtig sygt, det her. Jeg ved så ikke... så vores forsvar, det er, at vi håber på, at kannibalerne ikke kan finde ud af at gå op her.
eller op her, man går ind imellem. Ja, jeg ved faktisk ikke helt, hvordan og hvorledes det er vores forsvar, men det er det åbenbart. Det er det, vi sådan satser på, det er, at de går forkert åbenbart. Og sygt, kan jeg også sætte dem sådan her? Hey, det synes jeg ikke var fair, det der. Det synes jeg ikke var fair. Jeg gjorde det der, stod den skulle. Og så alligevel så failede den. Det synes jeg jo ikke var fair. Det synes jeg ikke var fair. Lad os lige prøve at gå herop og gøre det. Nej, jeg gad godt, den vendte den der vej. Ja, nemlig. Ja. Nu skal vi rent faktisk begynde at passe lidt på med, hvor vi går henne. Men vi kan så håbe på, jeg ved ikke, om de sådan er dumme. Eller hvordan kannibaleren, vi skal passe lidt på her. Det er da ret sejt, det der. Nu er der i hvert fald sådan lidt forsvar, og så hvis jeg kan stå sådan her på, så jeg kan kite dem sådan lidt frem og tilbage. Så kan vi da håbe på et eller andet. De kommer så godt nok herovre. Mongo! Abort mission, Mongo! De kommer, og de har ham der kæmpen med. What is your problem? Den røg ikke langt nok. Ah, you like this? You like this, huh? You want fight? You like this, huh? You like this, huh? You like this? You like pain? You like the pain in the face? Ah! Jeg tror, det blev et nej. Hvor mange granater brugte jeg lige? Okay, jeg brugte for mange. Jeg skal fandme lov for, at det bliver et nej fra dem til gengæld. Granater, dem er de altså bange for. Så er det, Mongo. Det er sådan, man skal gøre det. Granater, det bliver godt nok et stort nej fra dem. Det skulle de altså ikke bede om. Sygt. Jeg skulle næsten egentlig have... Jeg skulle da egentlig have ladt dem komme hen. Altså i hvert fald tættere. Bare lige for at se, om forsvaret virkede. Men jeg ved ikke. Nu kommer de jo den her vej fra. Så spørgsmålet er, om de bare begynder sådan at hugge min base i stykker. I stedet for at gå over foran, hvor vi har forsvaret. Det kan godt være lidt tvivl om. Men det må vi jo så lige finde ud af. Alright. Boom. Jeg er i hvert fald i fuld gang med at flække noget gulv her. Det var ikke meningen. Ja. Boom. Det er skide godt det her, mand. Skide godt. Hvad siger du til det, Mongo? Er det ikke meget nice? Vi har nogle flere queste her. Som vi lige kan sætte op. Jeg tænker, vi har gang i det rigtige her. Kan jeg få sat en her også? Nu skal jeg passe på, hvad jeg laver her. Det er lidt sindssygt der. Jesus, man. Det er sådan... Mongo, pas dig på for helvede. Du vader bare oven i dem. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad meningen er. Er meningen, at man så skal prøve at få dem til at løbe forkert, eller hvad fanden sker der? Jeg synes, det ser sejt ud i hvert fald. Jeg er helt fortrudt, at jeg ikke lod dem komme tæt på, bare så vi kunne prøve at se, om det virkede overhovedet, eller om de bare løb op ad rampen, som om, at du ved, som normale mennesker. Altså, de er dernede på badeferie. De er ikke gået sådan helt væk. De regrouper dernede ved floden. De er sgu ikke, de er ikke givet op endnu. Det kan være, at de kommer tættere på lige om lidt. Man skal faktisk passe lidt på, når man går op der. Hvad giver du dem, Mongo? Okay, lad os lige flække ind her. Det var ikke meningen. Vi skal lage noget gulv her. Ja. Kom her! Nå, okay. Never mind. Joinks. Så er vi lige den sidste her. Altså, man kan godt gå op her, ikke også? Uden at blive spidet. Jo. Yeah. Alright. Vi har et offer, der kommer tættere på. Så længe han ikke har ranged weapons, så kan vi da godt lege lidt med ham. Hvad hvis jeg står sådan lidt her og sådan prøver at lokke ham op den vej? Altså, han har et melee-våben. Er vi enige? Han har et melee-våben. Så kom, skutter. Hvad ved du? Vi råber lidt af ham for ligesom at opbilde ham lidt, ikke? Hvad ved du? Hvad er det problem, man? Huh? Hvad er det problem? Huh? Er du Brøndby-fan eller hvad, hva? Så driller vi ham lidt. Så ser vi, om vi kan lokke ham tættere på. Mongo, hvor... Mongo, han løber selvfølgelig. Det er det første, Mongo er. Han løber. Det er det, han kan. Det giver ingen mening, at han er så nederen. Jeg har faktisk brug for at drikke lidt her. Vi har så ikke noget at drikke. Vi skal drikke noget vodka. Vi drikker en energidrik. Så er vi klar til kamp her.
Jeg er meget tørstig. Der kan bare lade noget drikke, så er jeg fandme klar. Hvad så? Hvad så, mand? Hvad er det, Mongo? Han laver parkour nede i klipperne. Det virker super sikkert at gøre. Det giver mening, Mongo. Prøv at se her. Imens han overvejer, om han tør noget, der bliver vi ved med at opbygge vores defense. Det er så sindssygt. Imens han er ved at overveje, tør jeg at messe med Johnny? Så bygger vi videre på defense. Han kommer tættere her, det bliver helt, genialt det her. Men så kom da! Hvad er dit problem? Huh? Bare fordi du har noget maling i ansigtet. Tror du, jeg er bange? Oh shit. Oh shit. Hvad? Rolig. Hvor kan du... Rolig. Hey, hey, hey. Hvor skal du hen, mand? Jeg kan også løbe fra side til side. Så her. Prøv se her. Det kan jeg også. Var det noget? Du skal ikke gå hen på klipperne. Det er kun Mongo, der laver parkour på klipperne. Hvad fanden sker der? Hvad siger du, mand? Hvad er dit problem? Ja, kom bare. Prøv at komme herhen. Pas på spydene, min lille ven. Hvad så? Shit. Giv mad. Hvor på den er? Jeg har high ground på ham. Fortnite. Hvor er han? Hvor fanden? Hallo? Two can play that. Hvad? Stop med at forskrække mig, motherfucker. Hvad? Hvad ved du? Buh! Boo! Buh! Buh! Okay. Ja. Du skal ikke slå til min bygning, mand! Der! Han spider sig selv! Han spider... Det virker! Bitch! Det virker! Let's go! Mit forsvar virker! Ladies and gentlemen! Han er faldet i søvn oven på spidet. Hvad sker der? Det virker! Det er jo sindssygt, det her. Altså, det virker! Mit forsvar virker... Ej, hold kæft, det er fedt, det her, mand. Det virker, mine damer og herrer. Det virker. Jeg er det, man kalder en vaskeægte gud til det spil her. I hvert fald noget derhen er. Han er oppe igen. Han er på ben igen. Ja. Okay. Det er mod strategi. Lad os se, om det giver på. Ja. Hvad kan han? Lad os se. Hallo? Jeg teaser ham lidt her. Hvad så? Kør det. Hvad bliver der mit spyd nu? Hallo? Ja. Hvad så? Kør det. Hvad sker der? Kan du stoppe med at udlægge mit spyd, mand? Hvad skal du have, mand? Jesus Christ, mand. Hvad er det her for noget? Skin pouch. Det er sådan en hudtask. Sejt. Eller en arm. Han ødelagde en af mine spyd, det har så gjort den. Men fuck, de virker godt, mand. Han er sådan helt spasser. De var ligesom jeg troede meget primitive, ikke også? De går bare sådan ind i fatter ingenting. Og prøv at se, når de kommer sådan en hel fodboldhold af kannibaler. De kommer jo til at vade oven i hinanden ind i de her ting. Så hvis vi skal bare op og finde røv mange kviste i skoven. Og så, det her, det fungerer, mand. Kan du forstå det? Vi har et sygt forsvar her, Mongo. Hvorfor skal vi overhovedet ud i cavesne og hen til deres landsby, når vi bare kan camp her med det perfekte forsvar? Endelig skriv en kommentar. Hvad skal jeg foretage mig i Sons of the Forest? Hvad skal jeg gøre? Altså, jeg synes, det der base building element, det er sådan lidt, jeg ved ikke, det er sådan lidt Minecraft for voksne-agtigt. Jeg synes, det er meget hyggeligt bare at bygge bases og forsvar og lære mere om det. Men jeg synes ikke, det er det eneste, vi skal lave videoerne. Det er ikke content nok, så vi skal derud af. Altså, skal vi tilbage til den cave der? Jeg ved ikke, det var, måske jeg skal være mere forberedt på den cave der. Jeg ved det ikke. Skriv i kommentarerne, hvad I synes, jeg skal lave, om I synes, det er content, og like videoen. Vi ses i den næste.